bedste danske digtsamlinger. Den ene, det er Inger Christensens Alfabet fra 1981, og den anden, det er Halvdans ABC fra 1967, som begge har alfabetets rækkefølge som deres yderform. Fælles for de to i øvrigt vidt forskellige digtere, det er deres afvisning af, at et digt kan rumme sandhed med stort S i sig. Ligesom alle andre modernister, der mener de, at verden kort sagt er noget rod uden mening, og at et digt er at forstå som en leg, hvor ordene leger med den verden, som selv leger med os. Ane, der ligger anemoner i kanonen på 3 kroner. Ved det allerførste skud sprang Anes anemoner ud af. Bennys bukser brændte, Børge råbte åh. Børge havde nemlig Bennys bukser. Halvdan havde også en helt anden side, ukendt for de fleste, som ikke lige er litterater. Digte, som er meget mere højtidelige og alvorlige, og bestemt ikke er noget for børn og barnlige sjæle. Om forskellen, der skriver Halvdan selv et sted. Jeg skriver sjove digte, jeg skriver også triste. De første læser andre folk, selv læser jeg de sidste.
geografiske afstand betyder ingenting i forhold til mental afstand. Ude
Thank you.
vej går ind i himlen, hvor jeg bor, imellem hvide skyer og grønne marker. Ved vejen står en lille hest og sparker, og spiser græs og vokser og bliver stor. Når middagstunden slår sin vifte ud, og solen brænder havren tung og gylden, der går min lille hest i læ bag hylden, og kysser den, og mener den er Gud. Thank you.
står fokus i en hæk. Der står øller på mit bord. Under himlen hænger lakken som et glas bevinget frø. For en lakken tænker lakken på at kæmpe eller dø. Vil ikke have skærmbøster, hvor kan nogen opvænge hen, mens de andre går og spiller, for at give hinanden lak. Vil jeg huske med forbedre, selv vil jeg kaste mig. Hos passiv, hvor et brev med kurelej, lad alverden slå på pap, hvor bekæmper spi med spot. Jeg vil ønske med hinanden, hvor mig selv og hat.